Mit navn er David. Dem jeg der ikke lige kender mig, så er jeg en del af præsterne her i Åben Kirke København. Og når folk spørger mig, hvad laver en præst egentlig? Så sent som i går var jeg ude og se fodbold sammen med min søn, eller han spillede. Og der på sidelinjen sammen med en af de andre forældre, så spurgte hun mig, hvad laver en præst? Og en præst vil lave mange ting. Men den bedste sådan betegnelse på det at være præst, hørte jeg for nogle år siden. En fyr, der sagde, jamen en præst er en, som hjælper folk til at finde de grønne enge. Og det tænker jeg egentlig, det er sådan en god betegnelse. Hvad er en præst fornemmeste opgave? Det er at hjælpe folk til at finde de grønne enge. Det kommer ud af salme 23, hvor der står om den store hyrde, Gud, Jesus, der står det her med, at han leder mig til grønne enge og fører mig til det friske vand. Når Bibelen taler om grøn eng, så taler de om et sted, hvor det er bedre for en at være. Et sted, hvor man kan trives, hvor man kan lykkes. Og det er dybest set min fineste opgave som præst, at hjælpe mennesker til at finde et sted i deres liv, hvor der er godt at være. Og jeg har lyst til at sige i dag, det at give regelmæssigt og forpligtende af sin indtægt og økonomi, det er en grøn eng. Det er et godt sted at være. At give regelmæssigt og forpligtende, det er en grøn eng. Og det vil jeg gerne sådan lige bare knytte et par ord til, hvorfor at det er en grøn eng. Hvorfor det er et godt sted at være. Der står i Mikas bog, det har du stemt. Dem, der har været i kirken nogle år, kender godt til det sted, for det er der, hvor det står beskrevet omkring tiende. Der står således, det er Guds invitation i det her tilfælde til israelitterne, hvor han siger, giv, bring jeres tiende til mig. Og så står der, så der er mad i hele forrådskammeret. Og så fortsætter han videre. Test mig, prøv mig af, om jeg ikke vil åbne himlens sluser over jer. En invitation til at prøve Gud af. Så når vi her i kirken taler om det at give tiende, så taler vi om at give forpligtende og regelmæssigt af sin økonomi og bringe en del af det, man selv tjener, og bringe til Gud. Først og fremmest for at teste Gud af, for at se, om han virkelig er den, han er. Når jeg sådan skal fortælle folk, hvad er tiende? Men tiende er dybest set en ydre handling baseret på en indre overbevisning om, at jeg har brug for ikke selv at være ansvarlig for min egen lykke mere, men jeg betror Gud ansvaret for det også. Det er dybest set det, som sker, når man giver sin tiende. Det, som du oplever som dit hårdt tjente penge. Lige nu så bruger jeg 100% på at passe på mig selv. Ved at give tiende, give regelmæssigt og forpligtende, så giver man Gud en mulighed for at hjælpe en med at passe på en. Ydermere står der i Mikas bog, at tiende det er også det her med, hvor der står, giv, så der er rigeligt af mad i mit forrådskammer. Når du giver til den her menighed, giver din tiende, så giver du også til, at vi kan gøre det, som vi gør i dag. At vi i sidste søndag kunne døbe Daniela og Anton, nej, det var på Bornholm, Daniela og andre. At vi kan være med til at plante kirke i Hillerød. Det er udelukkende baseret på det, som du giver her til fællesskabet. Så når Gud inviterer sit folk til at give, bringe tiende, give regelmæssigt og forpligtende, så er det først og fremmest mellem dig og Gud, men det giver os også mulighed for sammen at kunne meget mere, end vi kunne før. Det må man gerne sige amen til. At give regelmæssigt og forpligtende, det er en grøn eng, det er et godt sted at være. Det er ikke bare en overlevelsesstrategi for kirken. Det er en måde for dig og mig at kunne leve et liv på, hvor vi lever i forventning til, at Gud kan gøre langt mere, end vi selv fatter og forstår. Og samtidig har han skabt eller lavet en model, så også at kirken kan nå længere ud i det, de drømmer om. Så dig, som ser det her som dit hus, og måske i lang tid har vidst, jamen det her, det skal jeg til at i gang med. Der er Guds invitation også til dig i den her tid, til at søge mod den grønne eng, der handler om at give og investere af dig selv. Gud siger, prøv mig af. Jeg siger ikke, prøv mig af. Gud siger, prøv mig af. Begynd allerede snart. Der er en slide heroppe, hvor du kan tage din telefon op. Du behøver ikke at give noget i dag. Men hvis du tager din telefon op og tager kameraet frem og peger det mod skærmene, så vil der komme sådan en lille kode i bunden, hvor du kan trykke ind. Og derinde kan du begynde at give regelmæssigt og forpligtende.
Og hvis du har brug for det, start i det små. Start i det små. Gør det en disciplin at give til Gud. Og prøv ham af. Jeg har lyst til at bede en bøn, at du må få lov til at opleve det her som noget godt. En invitation til at komme på den grønne eng. Begynd at give regelmæssigt og forpligtende. Det er godt. Og når vi gør det, så kan vi også nå længere ud sammen om det, vi drømmer om.